Og så tager jeg en mørkeblå. Ja. Og hvor mange rækker har vi? 8. Nå, men så den mangler jeg. Nå. Er du sikker på, at den er mørkeblå? Mørkegrøn. Nå, det gav mere mening. Nej. Ja. Okay. Ja, mørkegrøn. Og det er en 4-rækkers. Nej, en 8. Ja, der er 8 knopper på den, men der er 4 rækker. Ja. Hvad gør jeg med den? Den sætter jeg på over den hvide, nej, den blå, og så op mod den orange. Skal den være oven på den orange klods? Ja. Okay. Yes. Så lige nu ser man vinduet, og så parallelt med, eller sådan, der har man den grønne 4-rækkers klods. Ja. Og så den mørke grønne der. Ja. Og så tager jeg den lyse grønne med 8 huller. Ja. Og den sætter jeg på den lyse gule. Nej, den gule. Ja. Og så på den orange. Så den sætter du den på? Bygger ovenpå. Ja. Altså ovenpå på vinduet? Nej, ovenpå den gule. Og så den orange. Over til venstre. Okay. Og står den vandret eller lodret? Den står lodret. Ja. Så på tværs, ikke? Jo, over på den orange. Og den gule. Ja. Ja.